måske det vigtigste mål i sæsonen, så meget mere der egentlig at sige til det, end det var rigtig, rigtig vigtigt, så ja. Og score 40 sekunder før tid, ikke, til 2-1, det var vi rigtig glade for. Hvor vigtigt er det at have sådan en på holdet, som kan slå til, når vi allermest har brug for det? Jamen det er jo essentielt, han er jo en udlænding og skal ind af vores topspillere, og så går han ind og afgør kampen, det er jo det, han er hentet ind til, så det er jo perfekt. Jamen, han er blevet en vigtig spiller, synes jeg, specielt med hans pointe, som han er kommet med. Vi har døjet lidt med at score mål på det seneste, i hvert fald inden at han kom også. Så det hjælper det helt klart, at der kommer en spiller, der kan hjælpe med at producere. Så det synes jeg, det er fint. Så får vi en lidt større bredde på holdet, så vi kan spille med lidt flere spillere og lidt flere kæder. Så jeg ser det som noget positivt, at han er kommet. Og så stepper han jo op og scorer net der, og scorer med 40 sekunder igen, så det var utroligt lejligt. Hvor vigtigt er det at have sådan en spiller på holdet, der kan slå til, når vi allermest brug for det? Jo, men det er vigtigt, specielt når vi mistede Anthony, som var en bærende kraft for os. Så det er vigtigt, at han er rundt og taget over. Det er fint, synes jeg. Ja, der er en Dan Mitchell, der er garant for at lave mange penge, der godt kan sige nogle ting. Så folk har jo bare generelt manglet selvtillid, og det her har været stolpe ud i stedet for stolpe ind. Så ja, men ja, det er altid dejligt at have de typer, der stepper op, når det gælder. Så, ja.